Okay, let's go, venner. Kæmpe David Ornstein bomber. En David Ornstein bomber betyder, når journalisten David Ornstein, han lægger information op omkring United transfers, så kan vi 110% regne med, det er noget, der er i gang. Så det skal vi snakke om nu. På min video omkring journalister, vi kan lytte på, der ligger han på andenpladsen lige efter Fabrizio Romano. Det der med Ornstein, det er, når han lægger noget ud, så er det ikke på daglig basis, men når så det kommer, så kan vi regne med, at det er en fra klubben, der fodrer ham informationer, så det her kan vi tage hele vejen til banken. Det er en Chelsea midtbanespiller. Mount 2.0 eller hvad, vi håber ikke, vi får et Chelsea flop til United, men det handler om en brasiliansk midtbane. Og hæng lige på her, for det er ikke alle, der lige er helt med på Chelsea, brasiliansk midtbane. Og hvem er der? Vi er helt tilbage til Ramirez. De har en fyr, der hedder André Santos på midtbanen. 22-årig brasilianer, som har været udlejet og spillet lidt i Chelsea også. Han har i alt kun fået 28 Premier League-kampe. Ineos, Glinios, det er Glazers, og Ineos, I hedder Glinios. Er det Premier League proven, eller hvad? 28 Chelsea-kampe i Premier League for et hold, der ikke har spillet rigtig godt de sidste år. Kom nu lidt. Hvad er det her? Det er en bomber, uanset hvad. Ornstein, han ved, hvad han snakker om. Og jeg fik informationen tidligere i dag i Forop Sommerland med min familie. Jeg tænker bare, fuck nej. Fordi det er ikke det, vi skal ud og have ved siden af Ederson, som også er brasilianer. Vi skal ikke have en Chelsea-reserve, som ikke helt kan spille sig på Chelseas hold, på trods af, at de har en midtbane af Moises Caicedo og Enzo Fernandes. Lad være. De snakker om, at han skal koste 500 millioner. Skal vi, United, give 500 millioner til Chelsea for en spiller, som de har givet 100 millioner for, og ikke rigtig har brugt i Premier League? Jeg håber virkelig, det her det til jer, Glinios. Don't fucking do it. Så må I fandme til Frankrig, I må til Tyskland og finde nogle gode talenter. Lad nu være med at smide penge i lommen på Chelsea for en spiller, som ikke er Premier League proven. Jeg forstår godt, at I ikke vil op og give 800 millioner, 700 millioner. Fair nok. Det er ikke det værd for Matheus Fernandes. Måske heller ikke for Alex Scott. Lad være med at give 500 for André Santos. Lad være. Don't do it. For fuck's sake. Kom nu lidt. Nu bliver jeg lidt frustreret. Transfervinduet, det har sgu været sådan lidt stille, og så venter man på, at der kommer den næste spiller. Så får vi sådan noget lort, og jeg synes sgu, det er lort. Kom nu lidt. Det kan ikke passe. Han har 6 landskampe for Brasilien, og er ikke udtaget til VM. Fabinho er udtaget. Ederson er blevet udtaget på et afbud, og selvfølgelig tror man på potentiale, og jeg tror, han har nogle rigtig, rigtig fine data. Det er jo data, det er vores nye data-hop, der er god til at sige, ham her, han er perfekt type spiller. Det var det, vi gjorde med Matheus Fernandes. Vi sagde, hvad er det Elliot Anderson, han kan? Han har valgt City. Hvem kan det samme som ham? Så finder man ud af, det kan Matheus Fernandes fra West Ham. Fedt. Så skal vi købe ham. West Ham, de rykker ned. Det skal koste 500 millioner, max. Så er West Ham nogle taber og siger, vi skal have 700 millioner. Og alle de griner, og United de tænker, ja, lad os nu se. Og så kommer Tottenham fra venstre med Roberto De Zerbi og ligger 700 millioner for Matheus Fernandes. Og der er jeg også enig. Lad være, det skal han heller ikke koste. Så nu tror jeg, at de er på et tredje datablad. Det vil sige, hvem minder om Matheus Fernandes, som minder om Elliot Anderson. Og så kigger vi i Chelsea og siger, de har en brasilianer på 22-årig brasilianer, og godt potentiale, han er ung, han har spillet 28 kampe, det er Premier League proven. Jeg gider ikke være sur på min søndag. David Ornstein har ikke skrevet, at de er i forhandlinger. Han har bare skrevet, at United er ved at snakke med André Santos omkring, hvad skulle det kræve for ham at komme til Old Trafford kontraktmæssigt. Problemet er, jeg er ikke i tvivl om United, de snakker med mange spillere omkring kontrakter, inden de begynder at gå til klubberne. Så når han lægger det ud, så er det tit med intention om, at hvis de kan blive enige om en kontrakt, så er United til at byde på ham.
Og jeg brækker mig lidt i min mund på sådan en søndag her. Ineos, don't make that mistake. Don't do it. Det er det eneste, jeg vil sige. Don't do it. Hvis du har noget at sige til den her, smid et like, kommentar, gør et eller andet. Fortæl mig, hvad ellers der skal være. Vi skal have flere navne på bordet. Jeg har jo kaldt Carlos Baleba. Der er ingen rygter om ham. Jeg tror stadig på, at det kan blive ham. Men hvis vi render rundt og køber spillere som André Santos. Fun fact. Baleba, 22 år. Premier League proven. Santos, 22 år. Premier League, not so proven. Hvis han koster 100 millioner mindre, og det er det handler om lige pludselig, så brækker jeg mig sgu. Kom nu lidt ind i os. Ja. Vi ses på den næste video. Det her, det var sådan en slags, hey, Ornstein bomber. Fedt. Hvem er det? Knap så fedt. Vi ses derude, venner.